I e-cookingens selvbrunere serie, der findes der også nogle selvbrunere dråber. De kommer i en 30 ml glasflaske med en pumpe på. Igen er det på ikke kun vores, men på alle andres selvbrunere produkter, er det DHA'en, som der går ind og giver farven i huden. Udover det, i den her flydende væske, har vi også puttet hyaluronsyre i, som giver masser af fugt samtidig, og så har vi også agurkeekstrakt og agurkevand her i, som også er kendt for at være fugtgivende. Den måde, man bruger dråberne på, er, at man tager enten sin dag- eller natcreme og tager den mængde op, man er vant til i hænderne, og så putter man nogle dråber i. Man fordeler det i hænderne og så ellers ud i ansigtet, og det er ikke sådan, at man så bliver orange eller får striber eller noget. Man får den fineste glød i huden, som ligner, at man bare sådan lige har fået det første solstrejf. Man kan også bruge den i sin body lotion, og måden man finder ud af på, hvordan at der er den helt rigtige farve til en, det er ved at starte med at tage en dråbe og putte den på herinde, hvor huden er allerlysest. Og så ser man, når der er gået nogle timer, hvordan den her farve den er. Hvis man synes, den er helt perfekt, så kan man principielt bruge den rent i ansigtet. Hvis man synes, at den er alt for mørk, så nøjes med at tage to dråber og putte i eksempelvis natcremen og tage den på. Hvis man så ønsker yderligere mere farve, så gør man det bare igen dagen efter. Husk for guds skyld at vaske jeres hænder.